Nickers, tror jeg. Jeg finder mig noget wow. Ja. Og jeg tænkte lige, at jeg ville filme med i en dungeon her. Så det vil jeg gøre. Ja. Dem der handsker, jeg ved ikke rigtig, kan jeg bruge dem? Nej, dem gider vi sgu ikke have. Nå, jeg fik dem sgu alligevel. Fuck det. Og har vi snart fyldt op? Ja, vi har sgu snart fyldt op. Så skal vi sgu snart ind med at aflevere lortet her. Eller sælge det til min gode ven, Anders. Som det står inde i butikkerne. Jeg skulle i shop. Efter den her dungeon. Og undskyld, jeg filmer med det dungeon, hvis jeg ikke har sagt det. Det ved jeg ikke rigtigt, fordi jeg er sådan lidt retarderet nogle gange. Men jeg fik bare lige lyst til at filme. Så det gør jeg. Så tænker jeg skulle filme over på min lille gnome her. Ja. Jeg tror måske, jeg får den her video uploadet i dag. Og hvis jeg ikke gør, så skal jeg bare lige regne med det der oppe på kalenderen. Det er fake. Nej, det var fordi det var i går jeg optaget. Eller hvad fanden man nu kalder det. Men ja, jeg tror jeg får uploadet den her video i dag. Det regner jeg i hvert fald med. Ellers så uploader jeg den bare senere. Jeg har uploadet 2 videoer indtil videre. Jeg ved godt, det ikke er så forfærdeligt mange, men det er bedre end ingenting. Der kommer flere op. Jeg har en, der skal til at jeg er i gang med at redigere, tror jeg. Og så har jeg så den her. Så der kommer noget op i dag. Noget mere op i dag. Der har kun kommet en video op i dag, så. Hvad fanden? Hvad fanden laver jeg? Hvad fanden? Jeg blev til en enemy. En enemy. En synden Mohammed. Flæk. Hvorfor bliver jeg hele tiden til en af dem? Kan jeg blive noget, bruge noget af det lort? Nej. Det er kraftedme lort. Og jeg har ikke tanket om den hvor det kan jeg se. Jeg ved ikke hvorfor jeg queuede som tanker DPS, men så kom jeg sådan som DPS. Det synes jeg er lidt underligt. Jeg spiller normalt ikke DPS, så skal hvis jeg pooler lidt, og I må gerne skrive, at jeg er en fucking retarderet bøsse, som der ikke kan finde ud af at spille. Men det er jeg vel også. Så, nu ruller vi. Jeg har sgu også nogle af i, men bøsse. Så nu smutter vi op til en boss lige om lidt igen. Hvis jeg husker rigtigt, så dropper der ved sådan nogle spyd derop, som jeg tror, jeg godt kan bruge. Jeg er ikke helt sikker, men det får vi kraftedeme at se. Sidste gang fik vi jo det her OP-våben. Ja. Så det bruger jeg selvfølgelig stadig. Det er meget godt. Det kan jeg godt lide. Det er Poner. Og min damage, man, den er jo insane. Nå, så der bare blive røvende hele tiden. Ding alle sammen. I må godt skrive GZ ned i kommentaren, eller hvad fanden er nu, vi skriver tillykke. Jeg ved godt, jeg har brug. Og kom vi sgu det level også. Lad os lige se, dropper det der spyd. Hold kæft. Det er ikke dårligt det der, det kan vi godt bruge. Lad os se, creative. Jo, lad os sluppe det. Så skader vi at sluppe mere, tror jeg. Det skal mange gange. Ja. Så dropper der sådan en hat, jeg ikke kan bruge til en skid. Så fik vi sgu det spyd. Lad os lige se. Hvad er der en skærten med den her? Hold da kæft, jeg skal have en del med det her spyd. Det er også en del sejre. I hvert fald dernede. Der ser den der jab meget nice ud. Vi påner sgu de her bøsser. Det går sgu godt. Vi har ikke wipet den eneste gang.
Og dårligt går det jo ikke. Hvordan går det egentlig med min reputation med Stormen? Ja. Jo, det går fint. Jeg kan snart få en hest. Nej, jeg kan noget. Jeg synes bare, en kanon på en hest er det mest seje, man kan få. I stedet for en kanon på den her fucking kylling. Kraftedeme helt klamt. Ej, en human på en... ja, lige meget. Nok om det. Ja, hvad skal vi snakke om? Altså, jeg har kun 2 serier kørende lige nu. Det er også lige begyndt, så det er ikke så underligt. Ja, Minecraft og WoW spiller jeg nok mest, så det er det, jeg kommer til at se mest. Måske kommer der noget Skyblock. Det må jeg godt skrive ned i kommentaren, hvis I synes. Fordi at det er jo meget vigtigt, at jeg kun uploader det, jeg gerne vil have. Og så kan det være, at jeg kan lave nogle... Nå ja, for helvede, jeg har sgu da også Amnesia, men det skal jeg bare lige downloade. Det ved jeg ikke, om jeg gider. Det kan jeg også skrive, om jeg vil se, fordi jeg synes, det er kraftedeme. Det er et uhyggeligt spil. Og jeg er ikke så meget til de der uhyggelige spil. Det er... Akama. Jeg giver dem kraftedeme tæsk. Når jeg er i skolen i dag, ikke også? Der havde vi kraftedeme bokseundervisning. Det var fandme sjovt. Og flække alle de der små børn. Så sådan med fra 3. til 4. klasse, eller 3. til, hvad fuck snakker jeg om, 3. til 6. klasse. Det var meget sjovt. Ja, jeg er meget stille, jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal snakke om, jeg keder mig i røv. Eller pik, eller hvad man må sige. Jamen, det er nok om det. Jeg keder mig. Jeg gør nu stadig en del mere DPS som tank spec, på grund af at jeg har den der kick smash. Den er kraftedeme ikke dårlig. Det er lidt underligt, men ja. Nå, vi skal på den anden vej. Nu mangler vi 2 bosser. Det er fint der. Først skal vi bare nakke sådan en, når vi skal loot noget fra de her bøsser. Det skal finde. Det er så svært, det hører heller ikke. Bare i helvede. Der. Loot til. Klar. Okay, nu skal jeg lige se et trick, som jeg har lært at gøre. Man går lidt væk, så bruger man den her. Boom! Der markerer bare det højeste jammer. Jeg har set længe. Så har jeg lige se det her trick igen. Og så gør vi lige den der. Boom! Og så går vi lige tæt på igen. Og så skaffer vi lige 4 af dem der. Og så laver vi lige double burst. Boom, boom. Og så skaffer vi lige 4 af dem der igen. Og så laver vi lige double burst igen. Nå, det var lidt fedt. Det kunne jeg ikke. Double burst. Og så skaffer vi lige 2 igen. 1, 2. Whoopty. Og så double burst igen. Det er så pwn. Det giver virkelig pwnage. Det er helt sindssygt. Giver vi lige en double burst igen. Jeg ved godt, det ikke skader så meget, men det er vildt sjovt at bruge, fordi at normalt bruger en munk jo ikke sådan nogle her ability, sådan nogle cast ability. Kun når folk stikker af i PvP. Men jeg spiller ikke PvP. Det siger ikke har opdaget det endnu. Nå ja, bare lige på nævne det, så sidder jeg i en dungeon, hvis jeg ikke har sagt det. Jeg ved jo godt, jeg er sådan lidt retarderet. Men ja, jeg sidder i den her racer-fan. Og nu er det jo snart WoW's birthday, fødselsdag, for helvede. Det skal vi ud og fejre med en masse kage. Ej, det skal jeg nok også filme lidt fra her. Den første. Hvad fanden? Er det allerede begyndt?
Eller man må se her den 18. til den 1. Der har de jo fødselsdag, World of Warcraft. Jeg mener, det er en 8 års fødselsdag. 8 års fødselsdag. For helvede, jeg er blind. Jeg fandt, den er immun over for stunts. Hvad sker der? Jeg burde da godt bare lige kunne give den en hånd i hovedet, så den blev stunnet. Nej, vi har en monk healer. Det er seriøst de værste healers i det her level. De har en fucking healer ability, der healer ikke en skid. Eller hvad man nu siger. One-handed dagger. Farvel, bøsser. Skal vi op og nakke sidste bossen, og så skal vi aflevere vores quests. Farvel, bitches. Fuckers. Fanden er det den der vej? For helvede, jeg har et par stykker på mig nu. For helvede. Nå. Måske var det heller ikke så godt bare rush. Ja! Ja, finder en. Jeg skal ud og æde. Fucking tis. Jeg skal ud og æde. Efter den her dungeon, ikke også? Så går jeg ud og æder. Så kan det være, at jeg filmer lidt bagefter. Og uploader. Redigerer lidt. Er det bare mig, der ser min lille shoulder meget lille ud? Shoulders. De er lille af. Nå, ups. Det skal måske ikke gøre. Nå, jeg har sgu den der hat. Lad os lige se, hvordan fanden jeg ser ud med den her. Meget bedre. Meget bedre. Resurrekt mig, for helvede. Altså, DPS'en, den bliver... Damagen på det der mob bliver så lavt uden mig. Altså, de kan ikke være bekendt. Nå. Undskyld. Ja, det er godt. Han reviver mig. Whoop til. Whoop fucking. Whoop. Se hvor flot jeg er blevet. Jeg kommer lige om lidt! Så. Jeg spiller lige færdig her. Ting. Nå. Ja. Så, det burde de høre. Derude. Sådan med hånden. Ej, min Fritz, den er altså bare så sej, fordi jeg har været over ved en frisør, så jeg bliver altså lige nødt til... nu er jeg meget sejere. Nu ligner jeg nærmest en dreng bagfra. Men der er jeg ikke. Der er en gris. Der skal man sgu aldrig være sin quest. Så for helvede. Susanne. Jeg kommer efter jer alle sammen. Jeg completed alle undtagen, at jeg skal nok akamakakam her. Fanden. Jeg gør den der akamakakaman, som jeg ikke har klaret. Nå, man skal bare nakke ham her. Ja, det er godt. Er det der akamakakaman? Ja, det er akamakakaman. Godt. Det er nu fucking Carla Razor flank. Kan dø, man. Fucking tak. Hold det kæft. Der var noget, jeg gik nogle levels op. Det skal jeg ikke bruge til en skid. Så får jeg fucking ingenting i der her dungeon. Her for helvede. En ring. Whoop. Til. Whoop. En god ring, jeg lige har fået her. Og så lad os se, hvad får vi her. Endnu en ring. Endnu en fucking ring. Perfekt. Så tager vi lige... hvordan fanden er det nu? Teleport out of dungeon. Er det ikke det? Jo, det er det vist. For teleport to dungeon. Det er vist sådan, man kan. Jeg tror, we do it. Jeg har 2700 liv, når jeg ikke er i tank. Det er meget godt. Tror jeg faktisk. Jeg skal... Jeg er næsten level, men... guys, jeg tager lige over og shopper og sælger lidt. Så... hvor fanden er henne? Hold med summerhamme. Nå. Så kom min kat ind med der. Men cirka. Jeg filmer nok lidt bagefter og sådan shit. Så siger jeg. Ja, farvel.